Når man skal navngive alkaner, som er en organisk forbindelse, så skal man altid først finde den længste carbonkæde. I det her tilfælde er det den, der går her. Carbon 1 her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 carbonatomer. Så kan man kigge på sin tabel, der er i bogen, og finde ud af, hvis man har noget med 7 carbonatomer, så går man ned og finder 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Den hedder heptan. Så den længste kæde, altså hovedkæden i det her molekyle, det er en heptankæde. Det vil sige, efternavnet på det her molekyle skal altså være noget med heptan. Så første trin var, find den længste carbonkæde og navngiv ved hjælp af tabellen. Godt. Så skal vi finde ud af, hvad de sidekæder, der sidder på hovedkæden, hedder. Der sidder en sidekæde her, der indeholder 2 carbonatomer, og der sidder en sidekæde heroppe, der indeholder 1 carbonatom. Igen kigger vi i tabellen heromme og ser, at noget, der indeholder 1 carbon, det hedder metan. Noget, der indeholder 2 carbon, hedder etan. Så gælder den regel, at når det er en sidekæde, så får den endelsen YL, så i stedet for metan og etan, så bliver det altså metyl og etyl. Så sidekæderne som alkanerne, men med endelsen YL. Desuden skal man huske på, at de skal opskrives alfabetisk. Så da etyl kommer før metyl, så hedder den altså etylmetylheptan. Nu mangler vi kun at angive, hvor sidder sidekæderne, og de skal have lavest mulig nummerering. Det vil sige, at etylkæden må sidde på carbon nummer 1, 2, 3, og metyl må sidde på nummer 1, 2, 3, 4. Så det sidste, vi gør her, det er, at vi angiver placeringen af sidekæderne. Det vil sige, navnet for denne forbindelse bliver 3 etyl 4 metylheptan. Bemærk, man bruger bindestreger mellem tal og navn, men altså ikke mellem sidekædens navn og hovedkædens navn. Så 7 carbonatomer med disse to sidegrupper hedder 3 etyl 4 metylheptan.